det her er et track, som vi selv har skrevet. Ja. Den går ud til alle jer tøser derude, som der har prøvet, hvordan det er at stå totalt fucked up en mørk nat på Nørrebro. Ja, totalt fucked up. Ja, fucked up. Med lidt for høje hæler og en dyb smerte indeni. Ja. Lige her. Ja, nemlig. Hun er en helt almindelig pige, flyttet til fra provinsen, 3 år på jura, kollegieværelse på Regensen. Hun har fremtiden for sig, men hun gemmer på en smerte. Kan ikke gå til nogen, kan ikke få lettet sit hjerte. Så hun bider smerten i sig, præger en taxa, tager ind på en natklub, bare for at fyre den max af. Hun møder en fyr, og i starten går det godt nok. Det slemme kan hun glemme, så længe der er shots nok. Han åbner champagne, han er single, skide lækker, spørger om hun vil med hjem. Og så er det filmen knækker. Var det ham der var prinsen? Hun får det aldrig at vide. Hun var styrt ud på WC, for det begynder at svede. Skidesvar. Det klør, det sviger. Hun har skidesvar. Det rammer rigtig mange piger. Skidesvar. Det er faktisk 3 ud af 4. Der har kæmpet med et underligt mand for høje behov-værdier. Skidesvar. En infektion. Med skidesvar. En vaginal irritation. Skidesvar. Og du har ingen score-chance. Med en helt i hegnet fucked up syrebalance. På vej til toilettet ser hun alting passere. Hun skifter trusser 6 gange dagligt. Hun kan snart ikke mere. Tør ikke snakke med nogen. Det er så pinligt, det er et tabu. Hvad tænker familien? Hendes veninder? Hendes nabo? Nu sidder hun og græder på et WC ind på næse. Og toiletpapiret føles som knækbrød fra vaser. Er det for meget syntetisk g-streng? For meget voks i skridtet? Eller en fyr, der hed Torben, der sagde det ikke smittet? Nu styrter hun ud på gaden og glemmer over tøjet. Hun ligner Tina Turner, som hun skræver ned ad strøget. Hun føler sig beskidt og synker sammen på Højbroplads. Hun mærker ikke regnen, for det gør bare så nas. Skidesvar. Det klør, det sviger. Hun har skidesvar. Det rammer rigtig mange piger. Skidesvar. Det er faktisk 3 ud af 4. Der har kæmpet med et underligt mand for høje behov-værdier. Skidesvar. En infektion. Med skidesvar. En vaginal irritation. Skidesvar. Og du har ingen score-chance. Med en helt i hegnet fucked up syrebalance. Og pludselig står en der en frelsende engel i hvidt. Han siger: tag min hånd, jeg kan se, du har det skidt. Han er natapoteker, han har lige fået fri. Han kender mange, der har det som hende 9. Han siger, jeg kender et trick, så smerterne letter. Og nej, det er ikke de der dyre surhedsregulerende vaginaltabletter. Så tager hun hans hånd, og det føles som heaven. Og sammen går de ind i lyset hos 7-Eleven. Han griber ned i køledisken og siger: hey, få nu smurt din følsomme slimhinde med den her liter yoghurt. Den regulerer pH'en, du mærker en forvandling. En helt naturlig mælkesyre under vognsbehandling. Og de smiler til hinanden, han skynder sig at gå. Hun ser på kartongen, han har skrevet noget derpå. Det er et mobilnummer og en besked fra ham, hun fik hjælp af. Hvis vi mødes igen, kan jeg godt lide Peach Melba. Skidesvar. Ja, det klør, det sviger. Hun har skidesvar. Men det er så let at kurere. Skidesvar. Så lad os lære at acceptere. Med lidt sund fornuft og sur mælk, så klør det ikke mere. Skidesvar. En banal infektion. Med skidesvar. En vaginal irritation. Skidesvar. For du har ingen score-chance. Med en helt i hegnet fucked up syrebalance.